Det her er min løsning af opgave 7. Jeg var lidt i tvivl om, hvorvidt vi skulle skrive forklarende tekst eller ej, men jeg har valgt at skrive forklarende udregninger. Så vi har den her formel, den her funktion, en tredjedel gange x opløftet et tredje, som vi vil finde den afledte funktion. Så ud fra tretrinsreglen i punkt 1 bruger vi den generelle formel for sekanthandlingen, som er den her. Her kan vi se, at vi har en værdi f af x0 plus h og en værdi f af x0. De her værdier for f, dem indsætter vi i den her funktion, da det er den, vi vil finde en afledt funktion af. Så vi siger altså f af x0 plus h, da det er det, der er angivet her, indsat her, så en tredjedel gange den her værdi, indsat på x's plads her, opløftet i tredje, og det samme for f af x0, en tredjedel gange x0, opløftet i tredje. De her to værdier, dem indsætter vi nu i den her formel for sekanthældningen. Så der kommer til at stå, da det her, den her værdi, den er lige med den her, og den her er lige med den her, kan vi indsætte dem, så der kommer til at være det her. Det var første punkt. I andet punkt tager vi altså den her formel for sekanthældningen, vi lige har lavet, og så kan vi se, at den her parentes er opløftet i tredje. Så den ganger vi ud med sig selv 3 gange, som giver den her værdi. Herefter tager vi den her parentes og ganger med en tredjedel. Ganger en tredjedel ind i parentesen. Så bruger vi de her værdier. Herefter kan vi se, at en tredjedel gange x0 opløftet i tredje minus en tredjedel gange x0 opløftet i tredje går ud med hinanden. Så derefter har vi blot den her værdi tilbage. Herefter så tager vi og dividerer hver af de her værdier for sig selv med h, hvilket vi godt må, så længe vi gør det ved alle tre værdier, da de alle sammen heroppe i tælleren er adderet med hinanden. Her kan vi se så, at h i tredje divideret med h giver h i anden, som giver den her værdi. H divideret med h går ud med hinanden, så der er blot x0 i anden tilbage, og h i anden divideret med h giver h, så her er der x0 plus x0 gange h tilbage. Her har vi altså herved den her værdi for sekanthældningen. Og så i punkt 3, der har vi at den her formel for differentialkvotienten, som er, at vi lader h gå imod 0 for sekanthældningen. Så her vil vi altså indsætte vores værdi for sekanthældningen, som vi havde lavet heroppe, eller udregnet heroppe. Den indsætter vi så her, og i formlen for differentialkvotienten, og lader h gå imod 0 for sekanthældningen. Når vi lader h gå imod 0, bliver h en så uendelig lille værdi, at den ikke har nogen betydning. Den bliver så lille, så tæt på 0, at den her værdi og den her værdi, hvor de er ganget med h og plus anden og ganget med h, er uden betydning. Så dem undlader vi blot. Så herefter er der bare x0 i anden tilbage, som er lige med differentialkvotienten. Og det vil altså sige, at differentialkvotienten er lige med x0 i anden, og da den afledte funktion den er lige med differentialkvotienten, kan vi altså konkludere, at den afledte funktion for en tredjedel gange x i tredje er x i anden.